Hej og velkommen til min lille video, der viser dig, hvordan du laver dit eget CSS spray, som er transparent. Altså, det betyder, at at der ikke er sådan en grim firkant rundt om det tekst eller tegning, du laver. For eksempel, altså sådan en ikon, det er transparent. Der er ikke sådan en firkant rundt om. Nej, det er også lige meget. Du skal i hvert fald bruge Photoshop, og så skal du selvfølgelig bruge CSS, men ikke, det er lige meget, hvad for en version af Photoshop, du skal bare bruge det. Gå ind i dit Photoshop, og så filer, og så klikker du ny. Ikke med, hvad den hedder. Det skal være 256 og 256, for ellers så den nu der. Og jeg kan ikke klikke på den der. Sådan der. Og det skal være gennemsigtigt, altså transparent. Lukker, så kommer den der, og jeg foretrækker, at der er sådan en lille vindue her. Så gør det sådan der, sådan der. Og så, ja, så er jeg ikke god til at tegne på Photoshop, så jeg tager bare nogle tekst. Der. Så skriver vi sut min. Nej. Bare hejse du. Nej. Du. Der. Det står der. Og så står der hejse. Sådan der, så kan man så lige gøre det fedt. Sådan her. Så lige. Det her, og så gør vi sådan her. Typer. Gør vi sådan der. Og så kan du så lave det fedt på den her måde. Men så nu kommer det sådan lidt indviklet. Men nu har du lavet farven og alt det der lort, og du har hvordan spørgsmålet skal se ud. Og så går du ind, og så trykker du holder control inde. Og så trykker du på det lille billede her. Du ser, så bliver det markeret. Gå ind i kanaler. Så trykker du ny kanal. Så tager du din malerbeting så. Det skal være hvid, og så maler du det der markerede hvidt. Alt det du maler hvidt nu, det er det der kommer til at blive vist. Så du maler det her hvidt også, så kommer det til at blive vist. Sådan noget. Men og så går du hen i lag. Vi afmarkerer lidt lort. Prøv sådan der. Og så går du ind i lag. Sådan der. Og så trykker du nyt lag. Og så det der lag, det skal faktisk bare være gråt. Eller det kan man ikke sige. Så tager du din malerbøtte igen. Og så sikrer du dig, at farven den er nederst det her. 127, 127, 127, fordi det er en ren grå en. Og det er alt det, der bliver gennemsigtigt, transparent. Og så maler du alt det, alt det, der er gråt nu, det er det, der ikke, som ikke skal vises. Teksten bliver vist, fordi det er ikke gråt. Så hvis nu jeg gjorde sådan der, så det der teksten bliver vist, sådan ikke gråt. Men, sådan der. Okay. Og så skal du ind igennem, og så filer, og så giv som. Kalder du den Bob med 2 P'er selvfølgelig. Det er så lige meget, hvad du kalder den. Og så gemmer du som en Targa, TGA. Så trykker du bare gem. Så skal der være 32 bit pixels. Okay. Og det var det. Og så viser jeg dig lige billedet.